Hello. Hej. Skal du lige noget lys på her, tænker jeg. Uh. Lad os det Jamen, hej Marie. Hallo Isa. Kan, kan, du høre os, René? Kan du høre begge to? René Kagekongen. Jeg kan kun høre en. Nå oh, ja, jeg dør til en seer. Nå, no, undskyld. Skal <laughs> er jeg sikker på, at uh, det er simpelthen... Ja, det ser ud til det. Uh, jeg har streamen kørende i baggrunden. Det ser ud til, at vi, vi begge er, er der. Ja, det er den. Maria er ret høj, og det kan jeg lige skrue ned for. Prøv lige at sige noget. Marie. Okay, øh, hej, hej. Fedt, jeg har skruet lidt ned for dig. Jamen, det sidder vi. Fedt, sådan, det var jo... Yeah. Det kan det være. <laughs> øh, ja. Jeg har jo fået nogle spørgsmål, og sådan det der var... Nice, awesome, cool. Men jeg tænker bare, at øh, du starter med at snakke lidt om, om dig selv og din karriere. Og... Jamen, skal jeg bare gå amok nu, eller hvad? Nej, vi er først live, eller vi starter 30. Okay, super. Jamen, det, så starter vi der. Alt nu, det er bare øh, ekstra, ekstra. Fedt, feature. mand. Så sidder jeg bare her, så jeg ser godt ud. mens. Hey, jeg kan se René-chatten. Jeg synes, at jeg lige kan snakke lidt med ham. <laughs> ham kender jeg. Hej René, velkommen til. Yes, I know you. Ja. <laughs> yeah. I know you. Altså, jeg startede faktisk uh, der er i Sørby, og jeg kan faktisk også huske dit navn fra dengang. Mm, ja, men René, han er, han er over det hele. <laughs> Så, der er ikke <laughs> et sted, hvor at, uh, René ikke er, om det, det er det ene eller tredje eller fjerde. hey, Asger. Så det er sådan, ja, yeah. Er han en, uh, han er en god donator, Han er en god følger. Han, uh, jeg har kendt ham, tror lige siden jeg startede på Twitch, så tror jeg, han har været der. Um, okay. Så, so, um, yeah. he's everywhere. Så er godt, positivt med, selvfølgelig. <laughs> selvfølgelig positivt men. Ja, jeg tror, det er sådan noget 4-5 år. Um, så det er ret lang tid, faktisk. Hey Daniel, velkommen til. How you doing? Lang tid siden. Det er ikke så tit, vi sidder der eller snakker med dig, Daniel. Men det er fedt, at du er her. Ja, Asger har jeg kendt i 45 år. Det er true. Daniel, ham ser vi ikke så meget til, desværre. Det kunne være nice, hvis øh, du var lidt mere aktiv, Daniel. Ej, Daniel. Stop. Jeg har ikke kendt dig. 58 år, hvad snakker du om? Det er okay, Daniel. Jeg ved ikke godt, du vil være lige så sej som Asger, men desværre. Au. <laughs> Ej, ah, det er mine venner, så jeg driller dem bare. <laughs> Åh, oh, ej, nu kommer jeg til at skrive alt muligt i chatten. Ja, okay, undskyld. Jeg har sådan en, øhm, oh. en knap på mit keyboard, ah. øhm, som... Øhm, jeg har fået det her keyboard af min ven, og han har en masse knapper, altså sådan øh, short keys til øh, alt muligt, øhm, og jeg kan ikke få dem fjernet. Det er simpelthen umuligt. Så hvis jeg kommer til at klikke på en knap, så spammer den alt muligt. Kan du ikke få dem fjernet? Nej, jeg kan simpelthen ikke, Vi har downloadet det der Corsair Corsa um. keyboard, øhm, og de har sådan en engine, eller sådan et øhm, software system, eller whatever, ja? og når jeg så downloader det program, så kan jeg ikke finde keyboardet, så jeg kan ikke gå ind og ændre det, så det er sådan oh totalt God. dumt, jeg er bare stuck med at have sådan en masse dumme keys, og hvis jeg klikker på den, ja, så spækker den, og det kommer jeg lige til at gøre her, min fejl Ja, det lyder skørt, så det ligger, altså, altså, det ligger inde i keyboard, den programmering til at gøre det Ja, yeah, altså det er ligesom, jeg øh, har haft uh, Razer og sådan nogle ting, og der har downloadet uh, de der sådan uh, programmer til keyboardsne, og så kan man via det lave nogle shortcuts, hvis du klikker på en knap, så laver den et eller andet, ikke? Mm. Um, og det har min ven så åbenbart gjort, da jeg fik det her keyboard, jeg ved ikke om det er for at drille mig, um, så jeg kan ikke fjerne det, så jeg er stolt med det der, <laughs> <laughs> det er fucking dumt, um, sådan er det jo. Jeg yeah, er um, 69 år, Daniel. How did you know? You should know that. Daniel, du er en boomer, til stille Kommer du snart til at give Valorant på dit stream? Uh, det ved jeg ikke lige helt. Altså, jeg ved ikke godt. Valorant er blevet populært igen. Især på Twitch. Um, og nu ved jo jeg ikke. Marie kan godt lide skydespil. Det lægger jeg ikke skud på. Men Marie keder så nemt jeg kan godt lide, når der sker ting hele tiden. Og når jeg kan styre spillets retning. Og det kan jeg ikke helt med Valorant. Øhm, fordi at det er jo ligesom CSGO. Du har din placering. Du ved, hvad du skal. Og det bliver meget ensformigt. Og nu vil jeg sige, at Valorant er lidt bedre i forhold til Counter-Strike, fordi du har alle de abilities. Men uff. Jeg skal sgu ske noget, ikke René, altså. Man, man falder sgu lidt i søvn nogle gange med de spil. Jeg kan, jeg kan, godt finde ud af det, René. Jeg er en stor pige, jo Jeg har styr på spillet. Det er bare nogle gange lidt too boring. Jeg spillede det i fredags, og det var ikke kønt. Minecraft. Vi elsker Minecraft. Minecraft kan altid noget. Lige meget hvad, så kan Minecraft bare... Ja, det kan Me noget. Ja, meget enig. Altså det, ja. Om det er om 30 år, så vil Minecraft stadigvæk være et spil, der er populært. Den kan simpelthen ikke dø, det spiller. Det er fordi, det bliver ved at sig, og det er kreativt. Du kan altid lave nye sjove ting i spillet, øhm, som gør, at det bare altid vil være øhm, populært. Som er fucking cool. Det har de virkelig gjort godt. Øhm, subserver i Minecraft. Jeg har haft mange øh, servers øh, i Minecraft. Problemet er bare, at det er altid et kæmpe kaos. Der er rigtig mange ting, vi skal holde styr på. Øhm, og det ender altid med, at det er mig, der skal gøre det, eller andre. Og det har jeg simpelthen ikke tid til overskud til. Det er, det er sgu et skud kaos, vil jeg ærligt indrømme. Og sige. Skal det altid hjælp til alt muligt, og det, det gider jeg sgu ikke. Og Marie, der er en, der har raided mit hus. Man må ikke raid. Marie, der er en, der har mig. Det må man ikke. Mi, mi, mi. Så det gider jeg ikke. Ben, der er done that. Skal vi ikke sige det på den måde, René? Det, kan godt spiller trolley. Ja, jeg tage, og tage okay, folk hjem, og så bygge sådan nogle fælder, så de falder ned til bedrock og alt muligt så. Ja, men det er bare ikke alle, der kan klare troll <laughs> og You know, ikke? Og så bliver folk kede af det, og så bliver folk sure, og så er det mig, der skal sidde og snakke med Peter på 12, der er blevet kede af det, og så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Regler af Minecraft er whack. Jeg kan også bare få sådan en server, hvor der er bare fri leg. Totalt fri leg. Men den er sikkert også galt. Ja, det gør det er, det er et farligt område at gå ud på. Det er, sgu, det er Minecraft. Det, er <laughs> det? Vi havde engang en Minecraft-server i, i Sørby, og den, det gik også galt. Ja, øh... jamen lige præcis. Altså, det er det er bare kaos, fordi at der er mange, der har en forskellig idé om, hvordan Minecraft skal spilles. Og det der med Raid eller grief folk, det synes folk er sjovt, og der er mange, der bare gerne vil spille for at bygge et hus eller whatever, ikke? Så ja, det går hurtigt galt. John Dillermann, 69. Hej John Dillermann, det her det er 100% live. Marie er her. John Dillerman. Og nu skal vi game med mange, så spillede mange i går, René. Du må jo bare være derinde på de rigtige tidspunkter, jo. <laughs> spiller du CS, Maria? Um, nej, ikke rigtigt. Jeg har spillet vold meget CS. Um, jeg har også rigtig mange flotte skins og sådan noget. Men um, igen, det er sgu lidt for ensformigt um, til mig. Jeg vil sgu gerne bare ud og gå fucking bananas, og det kan jeg sgu ikke helt på samme måde CS, fordi du har en position, og du ved, hvad du skal, og bla bla bla. <sighs> det magte ikke. det ikke. Der er meget fedt, uh, at mange uh, du har bag dig Ja, jeg har sådan en lille Among Us... Ja, du kan nok se På stream kan du ikke se det, jeg har malet et Among us uh -uh. Det er ikke så pænt på kameraet, du. Den kan ikke helt opfange farverne. Men uh, ja. De andre får det lov til at se det, var det <laughs> Der var den. Ja. Det ja. er Among Og så har du sådan en banan ved siden der. Ja, jeg kan tænde den. det banan. Jeg kan lige tænde den. Jeg tænkte, jeg var usikker på, om den skulle tændes eller ej. Bananer for scale. Jeg har sådan en... Uh... <laughs> Det er en flot banan her. Det er fedt. <laughs> yes. Altså, man kan altid bruge en banan ja. på stream. Ja. Det er ikke lige alle, der helt forstår, hvorfor jeg har en banan, og mange sådan, hvorfor jeg har en banan. Jeg tænder ikke min regnbue, fordi så skal jeg over min seng, og det gider jeg ikke på stream. Det er der at regnbuen er altid tændt inden helst. Um, you know. Why? Så, men bananen er der. Den er sgu nice. Okay, Glad for min banan. Uh, John Dillerman, det er, det er et live interview, som er en del af en e-sport camp, vi kører for Lenovo. Hvor et, øh, så ville vi lige lave et uh, interview, og så hævde vi uh, Maria Watson uh, Så tænkte vi bare at streame det på vores. Så det, det er primært til, til deltagerne i vores camp. Ja. Yes. Men du er også velkommen, John Tillerman 69 Du er altid velkommen. Så længe du er positiv, så er du altid <laughs> velkommen. Han er han en uh, regular, eller hvad? Ja, yeah. men han er jeg kan jeg... nogle gange godt være lidt toxic. Så, så længe du er positiv, John Tillerman, så er du velkommen. Hvordan kan man være det, når man har en øh, lang dillermand? Øh... Ja, men altså, du kan vel altid være toxic, om den er lille eller stor, tænker jeg, men altså... Ja, det tror jeg, det ligger til navnet. En tro... ja, lidt, lidt et troldnavn, når det er efter med 69 også. Ja, det kan ikke være så. Det må være et nyt, nyt nick, han har valgt. Ja, det kan godt være, at han har skiftet navn. Han har nok sikkert heddet noget andet før. Det er en flot banan, John dealermand. Tak. Representing the banana. Så I får bare lidt ekstra content her, fordi vi sidder faktisk og venter på, at, uh, at hele campen den holder pause her 1130. Og så migrerer de alle sammen uh, hen i fælles os. kanaler og herind. Åh, oh, tak René for at bruge min emotes. En lille kat emote. En lille banan emote. Du hedder Aura før eller Aura. Kommer man på, at vi tager det engelsk eller dansk. Men havde du bare Aura før eller Aura? Havde du ikke noget andet? Jeg kan simpelthen ikke huske det. Hmm, I'm not sure, I don't remember at all. Eller jeg ikke Jeg ved, at der er et sted, hvor man kan søge på ens navne, hvad man har heddet før, tror jeg. Øhm, man kan søge på filer, så man se, ja, hvad de har heddet før. Hvad det er præcis, jeg skal søge på, I'm not sure. Men øhm, så kan man i hvert fald gå ind og se, hvad du har heddet. Hvis du, hvis du ikke engang selv kan huske det i hvert fald. Then you can do that. For jeg er faktisk selv lidt nysgerrig. For det, hvor lang tid har du været en hos med John? Jeg har lavet en ny account, hvor jeg havde vand mange. Ja, så går vi lidt tilbage til det med, at du har været lidt toxic før, hende, ikke? Så <laughs> so maybe that's why. Maybe that's why. God Men det er okay, jeg dømmer ikke. Vi alle sammen har nok været lidt toxic på et eller andet tidspunkt. Ja, men så bliver man jo ældre. Det er jo netop det, man, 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 man udvikler sig som person. Man kan jo lave sådan nogle banner peels, så man kan ligesom spørre streameren, om man kan blive unbandet igen. Men man så kan skrive sådan en lille besked til streameren, eller moderator, som er sådan, hey, jeg vil gerne unbandes, så kan man se, hvorfor de er blevet bandet. Og det er meget sjovt, fordi mange nemlig netop lige præcis skriver sådan, ah, men jeg er blevet ældre, rig, Det er jo lang tid siden. Jeg vil gerne unbandes. Eller den klassiske, det var min ven, eller min bror, der skrev. Så det er ikke bare en selv. skriver. Øhm, laver du videoer, mange, hvor, du, du videoer, hvor du kigger de her peels igen? Nej, det gør jeg ikke, men jeg har overvejet at lave nogle TikTok-videoer med det. Ja, jeg har overvejet at lave lige præcis TikTok med det, fordi det er lige præcis så komisk. Og så se, ja. hvordan folk de, som opfører sig online, og hvorfor det er, de er blevet bandet. Ja. Og det der med, de, sådan, de gerne vil sådan... Nu vil de gerne tilbage igen, og nu er de sådan... Om jeg, ja, jeg havde folk op, ikke? Det, så det er lidt cute, og det er også meget komisk at se nogle af de beskeder. Sådan virkelig sådan, hvad, hvad der er gået galt her. Ja, jeg føler også nogle, hvor de gør det. Jeg synes, det er, er god content. Også nogle gange, så er det moderators, der har gjort det eller andet, og så sidder jeg og prøver at finde ud af, hvorfor, hvorfor den her person blev bandet. Og... Ja, lige præcis. Altså, mange af det er jo også ofte min motivator så har lavet nogle band, som jeg ikke har været inde over overhovedet, og så kan jeg kigge det igennem. Øhm, og så kan jeg også kunne beskrive tilbage til dem, hvor jeg skal sige, du bliver unbandet, men så skal du opføre det ordentligt igen, eller man skriver et eller andet til dem i hvert fald. Og der er også mange, der ikke engang mm. kan huske, hvorfor de er blevet bandet, og så kan man lige sige sådan lidt, nå, det var måske fordi du sagde det eller det eller det. Mm. Og så er de sådan lidt, ej, det har de i hvert fald ikke gjort. Så det er meget komisk, øhm, når det kan <laughs> som bandpils. Folk er lidt tosset online i gang imellem. Uh, det er jeg ikke René. Jeg arbejder i centeret lige nu som uh, centerleder det her e Jeg sidder i nu. Som vi har nogle massive vandskader for tiden. Vandskader? <laughs> ja. Ja, jeg ved ikke. Det er en eller anden, uh, bygning, som en fodboldklub har begynd begyndt at bygge, og så gik de konkurs, så kommunen overtog det. Så vi har oh, lige, uh, nej. vi havde uh, vand der væltet ned fra samtlige uh, huller i taget og har ramt forskellige computer og skærme og Nej, nej, nej. Er det på grund af, at der er noget rør, der er leaget, eller er det... Jeg ved det, ikke jeg ved det ikke endnu, jeg ved det ikke endnu. Men det er lidt øvrigt, fordi at, øh, vi står til, at der er måske et halvt års arbejde i at bygge det om, ikke? Øhm. Fuck, man. Vi vil jo gerne åbne her, så snart vi kan. Så må vi håbe, at der er en forsikring over. Det er der. Det. Godt det er så, for ellers så er det nede med øvre bøger, mand. Det er det. Ej, det er jeg glad for. Tak, Squiddy, for dit, øh, dit abonnement. Velkommen til øh, anden sejrste stream, fordi mit stream er det sejrste ja, yeah, XD. Øh. Hey. Velkommen til. Holy Prince, tak you for follow. Smuk navn. I appreciate it. <laughs> Og Asger, du er aldrig toksik. Asger, han er den mindst toksiske person, jeg nogensinde kender. Han er en, en, en sød en. stream, som mega er på, er den bedste. Uff. Det var et sødt kompliment. Hold da os, Hey Christian. Jeg er heller ikke toxic. John Dillermann, hvis jeg nu går ind på min Twitch og kigger på alle dine beskeder, du har skrevet gennem tiden, jo, så er du toxic. <laughs> I got proof! You cannot run from this! I got proof! Kan det se mit navn? D2 CS? Jeg håber, jeg ser det rigtigt. D2 måske. Jeg er ud fra at der er to E, e så bliver det D2. Ellers så må du skulle lige rette mig. Det beklager jeg. Jeg tror, jeg er den mest toksiske person, jeg kender. Nej, nah, du... Nej, fordi sådan... Hvis du kan kigge på min Twitch-dalle, så ved du ud med godt, hvad en toksik person er. Og der er du altså ikke i nærheden. Du kan være lidt øh, eh, prik men det vil ikke sige, at du er toksisk Du er stadigvæk trods alt en god fyr. Men du har dine moments. <laughs> og det har vi alle sammen. Ja. Men ikke så aggressiv moments, som som mange andre. Du gør det godt, Daniel. Skal jeg ikke lige klappe dig selv på skulderen? For toksik er du heller ikke. Jeg kan godt finde nogen, der er værre end dig. Hej, Flame. Jeg altså skulle til at sige, Marie, som, streamer, så skal man have evnen til at snakke uafbrudt, og det, det gør du meget godt. Ja, men altså, jeg, har altid snakket om det. det er så bare min familie, jeg, kan ikke, jeg laver ikke andet end at snakke. Det, er, hvad jeg gør. Jeg, det, det, ligger bare i min natur, og jeg bliver sådan helt... Skal jeg snakke? Jeg skal sige et eller andet, ikke? så det er meget godt, jeg, jeg er blevet streamer. Det, det tror, det har det helt rette, rette element fuldstændig, og det er også øh, også positivt at snak, snakke jeg Jeg for meget hele tiden, man og folk, de bliver også. Jeg kan ofte, øh, folk kommer ofte ind til mig og siger, øh, hvorfor snakker jeg så meget? Og det er lidt imponerende, når der er at jeg kører et Twitch-stream, øh, hvor man skal snakke. Så det er lidt hmm. imponerende, at nogen trods alt har noget imod det. Æm, så jeg bliver også nogle gange rettet. Jeg kan åbenbart godt snakke for meget på et Twitch-stream. Så, sådan er det jo. Der er mange ting, der er galt på Twitch i folks øjne, også Det er jeg, det sådan, også hos mig. <laughs> Nå, jeg tror, at de fleste er ved at ankomme, um, så jeg vil lige starte med at byde dig velkommen, Marie. Jo, tak. Uh, til den her, uh, vi holder den her Lenovo Esport Camp uh, i samarbejde med Sørby Esport og yes. uh, iPlay, uh, hvor vi har inviteret dig forbi til en lille snak, så det yeah. er fedt, du vil være med. Selvfølgelig. Uh, vi har en, en masse spørgsmål, men jeg tænker, at, uh, at du kan starte med at snakke lidt om, um, om, om din karriere, hvor du startede og... Ja, uh, yeah, men um, oh, jeg startede tilbage i 2013 med at streame på Twitch, og um, jeg har altid førhen uh, gamet, altid spillet, um, og det har været mest på konsol, PlayStation. Og så da jeg blev lidt ældre, så fik jeg mulighed for at få en computer. Og det fangede mig forholdsvis ret hurtigt. Jeg har altid elsket at game og snakke med folk fra hele verdenen øhm, og, og ligesom gå amok i sådan en, en online verden med, med sjov belaget, hvor der er fri leg næsten mere eller mindre. Mm. Og så kom jeg forbi Twitch, og det synes jeg bare var var noget af det fedeste. Så det tog, tog ligesom fart i 13, og så har det bare kørt øh, afsted derfra, så jeg nu har mulighed for at gøre det her øh, fuldtid. Og det har også mulighed for med YouTube også, der laver jeg også en øh, masse indhold derovre. Og faktisk her den 28. februar, der har jeg Twitch-partner Twitch partner, i fire år, så vil sige, at jeg har lavet det her i fuld i fire år. Så det er ret cool, det er lige om lidt jo, øh, som selvfølgelig skal fejres, øh, og det øh, har taget mig mange steder hen. Jeg har kunnet lave rigtig mange fede samarbejder med en masse, og øh, lave en masse fedt indhold med, med rigtig, rigtig mange. Og jeg laver stadigvæk det her, fordi jeg virkelig synes, det er noget af det fedeste det er fedt. det er jo også altså, det er jo et job, som mange, mange løns, de havde. ja, Æh, det tror jeg. <laughs> du, lever, du lever jo øh, drømmen. ja, gamerdrømmen drømmen for mm. rigtig mange, ja. Ja. Øh, hvordan, øh, du sagde, at du blev stor i 13. Ja, der startede jeg dog. Der, der, det er gået ja, lidt tid, ja. fordi dengang jeg startede jo, der var nu det hedder, var Twitch jo overhovedet ikke stort. Der var Twitch mere eller mindre kun sådan udenlandsk, øh, mm. i hvert fald meget amerikansk jo. Og efter hen af der blev det jo så større og større, ligesom så mange andre platforme, også på grund af, at der ligesom kom mere fokus på på dansk Twitch. Og jeg startede faktisk ud på engelsk, fordi at jeg altid har elsket at snakke engelsk, og der heller ikke rigtig dengang bare et dansk community, der var en Der var dansk YouTube, men der var ikke rigtig noget dansk Twitch. Og da det ligesom begyndte at blive større, da der, der kom mere fokus, fordi Twitch har lavet nogle øh, muligheder, hvor at dansk Twitch også blev sådan highlightet, når man kom ind på hjemmesiden, jamen så tog det jo også fart. Og jeg fik flere danske følgere, og de var mere sådan, hey Marie, vil du ikke lige, hvad sidder? snakke dansk i stedet for engelsk, okay. og så begyndte jeg ligesom at, at gå mere hen til det, fordi det, det fungerede bedre end på engelsk, fordi der er jo stor, stor konkurrence ved på den, altså på den engelske scene. Selvfølgelig kan du også komme rigtig langt, hvis du gør det på engelsk, men der er også stor konkurrence i forhold til, hvis du gør det på dansk. Æm, så, så det var derfor, jeg gik derhen. Og Hvornår der tog fart. Det er, jo sådan, det er jo lidt svært at sige. Æm, jeg tror i hvert fald med hensyn til hele den her Fortnite æh, era, som kom i 2018, jamen så gik det jo lidt mere amok. Okay. Jeg kan i hvert fald altså huske dig som, som Rocket League engang det tror jeg er længe siden. Rocket League. Oh, jeg har spillet Rocket League. Det er lang tid siden, jeg har, jeg har spillet det. Det er ikke lige min, øhm, min afdeling. Øh, mig og bil og fodbold generelt vi er ikke så gode venner, men jeg har spillet det. Jeg øh, også allerede lidt turnering her. Du har aldrig æh, været god til det, er det, du siger? Jeg har spillet. Nej, jeg har aldrig nogensinde været god til Rocket League. Jeg er fuldstændig fumler i det spil. Så jeg hellere lader andre spille det, øh, så kan jeg lave så meget andet. Har du, har du været god til nogle spil? Uh, League, League of Legends har jeg været rigtig god til, og det var også det spil, jeg startede ud med at spille uh, dengang, um, hvor jeg tror jeg det rigtig meget, og lavede ofte sådan my road to, hvad jeg sige, um, gold mm. to diamond, eller noget, der stil på Twitch, som folk de fulgte med i, og det var rigtig fedt, uh, men det er også et spil, der kræver rigtig meget uh, opmærksomhed, og også derfor, at jeg ikke rigtig streamer det mere, eller generelt spil, hvor at man ligesom skal fokusere sindssygt meget på spillet, fordi at jeg går lige lide kontakten med min seere, eller mine følger og det forsvinder lidt, hvis det er, at man sidder fuldstændig øh, ja. altså inde i et ja, spil, som for eksempel godt. League, altså Ranked, altså hvis man for eksempel bare spiller League normalt, så, så, det jo, så, kan man jo godt sidde og snakke med chatten. Øh, men når det er, at man sidder og virkelig tror, at har et spil, som Counter-Strike, eller League of Legends, eller noget, der selv, jamen, så har du ikke rigtig mulighed for at, og, øh, og være en del af chatten, og det er ligesom det, jeg gerne vil undgå. Ja, så du søger mere hen mod noget lidt casual, hvor du kan... Lige præcis. ...interagere med. Lige præcis. Det giver også god mening. Når jeg, selv, jeg har selv erkendt for lang tid siden, at jeg, bare, jeg kommer nok ikke længere end at være filthy casual. Yeah. Det, er <laughs> det er simpelthen for stressende at yeah, jage det at være god til et spil, ikke? Lige præcis. Ej, altså, hvem er det, der spammer min fucking ringklokke? Det er problemet ved at lade os lave hjemmearbejde. Ej, <laughs> der går fucking min ringklokke. Jeg tror enten, at det er postmanden eller en eller anden. Jeg ved det ikke. Vi lader det bare være. Så hvis der er nogen, der lige hører en ringklokke i baggrunden, så er der altså en, der lige står for og lige spammer den, okay? <laughs> det er helt okay. Jeg, øh, That øh, happens. Sådan er det med hjemmearbejde. Jamen, det er jo... Øh, det er sådan er det med live magic, ikke? Der er noget, der skal <laughs> gå galt og sådan noget, ikke? The curse of... <laughs> live interaction. Lige um, præcis. Jeg tænker, at vi tager nogle af spørgsmål. Men den første, jeg ja. har du lidt startet på, det var, hvornår, du, hvornår startede du på Twitch, bare dagen eller om? Ja, så altså, præcis, det er jo, det har jeg nok ikke lige helt øh, dato på, men altså, vi er tilbage i sådan noget 12-13 deromkring, øh, hvor at jeg ligesom gik sådan mere ind i det. Jeg kan godt huske, at jeg startede omkring 10. klasse, og der er vi måske jeg er i 13-14 mere eller mindre, øh, men jeg har jo altid været interesseret i det, men at tage chancen er jo, er jo meget svært. Det er sgu meget sådan nerve-wracking at starte et stream, og jeg kan huske mit første stream, jeg nogensinde lavede. Der sad jeg på sådan en, en lorte bærbar, øhm, som jeg havde fået for min konfirmation af, eller købt for min konfirmation af, øhm, som ikke kunne en skid, og jeg kunne ikke starte det, og så fik jeg en seer, og så blev jeg simpelthen så bange, og jeg blev stresset sådan helt indeni, og sådan, jeg lukkede det lukkede ned med det samme, fordi jeg var sådan, omg, oh der er nogen, der og ja. på mig, og hvad ja. hvis jeg sige jeg er dårlig, eller noget af den stil. Så det tog mig lang tid også ligesom at sige, nu gør vi det her, øhm, og jeg havde heldigvis nogle dejlige venner, og sådan, der, der støttede mig også med øh, dengang, øh, men det var det det skræmmende. De første det, er altså, gange. det er hårdt arbejde, og vi, det er det også. vi har kørt nogle events, hvor vi har haft nogle, nogle til at sidde og streame, hvor de har været nye ja. til det, og så skulle sidde og streame i sådan otte timer, ikke? altså de har været fuldstændig lidt drænet, fordi en ting det er, at, at der er folk, der hele tiden ser på dig, og reagerer ja. på, hvad du gør, du, og folk, der sidder hele tiden og skriver, og, og nogle gange og det så er folk jo netop også det. venlige, ikke? Ja, lige præcis, jeg tror mange har en idé om, når det lige gælder streaming, at det er pisse nemt, altså det, det, det gør man bare, med, sætter sig bare ind, og så hygger man, og så har man det fedt, og bla bla bla, øhm, hvor at det er pisse hårdt, for, altså sådan psykisk hårdt, ikke? selvfølgelig er det jo ikke fysisk hårdt, for du sidder jo basically bare foran en computer og spiller, ikke? men du bliver virkelig træt oven i hovedet, øhm, fordi der, der er simpelthen så mange mennesker, der kører, og hvis du sidder i 8 timer, eller bare 6 timer, eller 4 timer, jamen så så bliver du træt. Der er simpelthen så mange ting, du skal holde styr på, både på, altså på din skærme, programmer, chatten og dit eget spil, imens du også skal, skal ligesom være på og underholde og der skal være gang i den. Så der, der, det er hårdt forståeligt ikke? Hejer du sådan dig selv op inden? Altså, eller hvad hvis du har en dårlig dag? Hvordan, hvordan sørger du så for at, at forvente det? Øhm, jeg vil sige, jeg hyper mig ikke rigtig op, fordi at jeg er måske bare lidt skør i personlighed. Øh, jeg, der er altid gang og fut i mig så når jeg sætter mig ned for min computer, jamen så, så, er jeg den, jeg er. Hvad kan man sige? En energidrik er nogle gange lidt nødvendig, hvis det er, at jeg lige skal kunne køre det her i længere tid, og det er simpelthen bare, fordi der, der er så gang i den, og jeg vil heller ikke være en slatten banan på mit stream overhovedet ikke, jeg ikke er i. Hvis jeg har en dårlig dag, så er der ikke nogen, der ved, at jeg har en dårlig dag, fordi at når jeg går på mit stream, tænder min kamera, så er det ligesom om, jeg går ind i sådan en, en anden zone, og så, ligesom, så skubber jeg sådan alt det, det negative væk, og så, shum, så er jeg sådan Marie på kamera. Øhm, så der er aldrig rigtig nogen, der ved det Men jeg er også meget god til at snakke med mine følgere Og jeg er meget åben, hvis det er, at der er nogle ting, der er, sådan, er nederen øhm, Fordi det kan folk også godt lide Ligesom jeg også godt kan lide at høre omkring mine følgere øhm, Er det derfor, du har en, en banan ved siden af det? For mindre om du ikke skal være en slatten banan, når du streamer <laughs> Nej, dog ikke men øhm, jeg tænker jeg vil lige nævne den en banan. Jeg har jeg ved ikke, jeg har en ting med bananer. Jeg synes bare at banan det er et helt fantastisk ord. Øhm, og så er der jo Fortnite, jeg spiller rigtig meget og der er jo der er et bananskin, der hedder Pili ja. med i Fortnite. Jeg synes bare at det er marginalt, og det er også derfor jeg har en banan emote. Øhm, og så ved jeg, så så jeg den her på Amazon og så tænkte jeg, jeg skal sgu da have en banan. Okay, altså hvorfor skal jeg ikke have en banan? Bare en helt normal banan det er en deal, man ikke? En helt normal banan. Så har du sådan en øh, har du sådan en postbox man kan sende gaver til dig? Nej, det har jeg ikke, fordi at, øhm, jeg ved sgu ikke lige helt, jeg kan jo ikke bruge min egen adresse, det vil lige være tragisk, øhm, og jeg ved ikke lige helt, hvordan jeg ellers skulle skaffe noget, øhm, og jeg tror måske også, det er sådan, at hvis jeg nu sætter den op, at der så overhovedet nogen, der gider at sende mig noget, og så kan det også blive akavet. Ellers så nej, det finder har du jeg bare ikke. en masse rådne bananer, når du går ned og åbner dem. Det er, det er jo netop det, folk de kunne måske også finde på at sende alt muligt mystisk, ikke, og det, det ved jeg jo ja. heller ikke, så det er jo lidt sådan en um, uh Er uh. Ja, det kan jeg godt forstå. <laughs> øhm Hvordan, hvordan, fandt du ud af, hvad du vil streame og holde fast i det? Og har du nogle tips, hvis man ikke øh, ved det selv? Øhm, spil det, du gerne vil spille. Øh, jeg vil selvfølgelig ikke anbefale, at man måske spiller et spil, som ingen kender til, eller der ikke er noget underholdning i, fordi det er selvfølgelig også, du skal også drage folk ind til dig. Men spil det, du gerne vil, fordi folk de holder øje og kan godt se, hvis det er, at du ikke selv synes, det er sjovt, eller selv synes, det er fedt. Og det mister du også folk på. Så spil det, du gerne vil, men måske også tænk over, hvad det er, folk også gerne vil se. Der er jo ikke nogen grund til at lave indhold, som folk synes er totalt boring. Æm, så spil som Fortnite, Counter-Strike, League of Legends, øm, det er jo spil, man sagtens skal spille. Der er dog stor forskel på den amerikanske scene, eller den udenlandske scene, i forhold til den danske scene. For eksempel et spil som Overwatch, det er jo på ingen måde stort i Danmark, og League er godt nok også faldet, faldet meget fra. Så det afhænger også af, hvis du vil spille nogle af de her spil, at du er Pissegod til det, og du gerne ligesom vil vise, hvad du kan til andre. En um, spil som Among Us er også sjovt, eller hvor folk de kan være med. Der er mange spil, der, der er muligt, og det er bare at holde øje med, hvad trenden er. Among Us, som sagt har været en kæmpe trend i en længere tid, um, og er det jo også stadigvæk forholdsvis populært. Så det, um, det er lige at holde øje med, hvad, hvad vil folk også gerne se. Ja. Øh, har du nogle gode tips til, hvis man gerne vil starte med at, at streame? Ja, altså, en, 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 god start, det er jo altid, at man, øhm, man, har et godt setup. Så det er jo, at man har et kamera, og man har et mikrofon. Ikke, at man skal have det bedste af det bedste, men at man starter et sted, hvor kvaliteten er, altså, er i orden. Fordi det afhænger meget af, om folk er interesseret i at ja, se dig. Hvis du har sådan en squeaky mikrofon, eller sådan en, der bare skriger i dine ører, jamen så vil folk jo heller ikke se med. Så bare at man lige har en idé om, hvad, hvad der er godt, og overlays og sådan nogle ting, har meget at sige helt fra starten af. Øh, også det med at opsætte en kanal, der der ser godt ud. Der et, man har ikke lyst til at komme ind på en kanal, hvor der ikke står noget information omkring streameren. Hvem er den her person, vi sidder og kigger på? Det har, det har meget at sige. Mm. Og at man også ja, har de her overlays, og man ligesom gør noget ud af det, og at man hele tiden sørger for at være i gang. Selvom der måske ikke er nogen, der ser med, så bare blive ved med at sidde og snakke, og blive ved med at være underholdende, fordi i er der er en, der kommer ind, så vil han gerne være fanget. Og der er jo ikke nogen, der gider at se på en, en slasket banan. Men der skal sgu være gang i den. Og det er pissesvært. jeg lægger ikke skjult på, at det er møjsvært at sidde og snakke til ingen mennesker. Men, det er sådan, man starter. Og så er det måske også at øh, have nogle, øh, en Instagram, eller have en øh, Snapchat, eller en, en Discord, hvor at øh, hvis der så kommer nogle mennesker, jamen så kan de komme ind, og have, så kan I lave et community, så du i tiden også kan opdatere dine din følger med, hvornår streamer jeg, eller hvad kunne I godt tænke jer at se, så man ligesom skaber det her øh, community fællesskab. Øh, så det er bare at, at gå amok, og, men også at lære de forskellige ting at kende, som OBS, som er eller Streamlabs OBS, som er et øh, streamingprogram, og at man har nogle bots og nogle commands og alle mulige ting. Æm, altid anbefaler, at man starter ud æm, så professionelt som muligt, selvom det selvfølgelig godt ved, at det er sindssygt svært, og det koster mange penge. Hvordan har du selv, har du selv sat alle dine stream op selv, eller har du teknisk hjælp? Altså jeg kan huske, da jeg startede for første gang med Twitch, der øhm, <laughs> Shit, man. Det er, det er langt til siden, og der var ingen programmer til noget som helst. Altså, der var ikke nogen YouTube-tutorials, der, var ikke, der var ikke en fløjtende fisk til nogen programmer. Så jeg kan godt huske dengang, at jeg havde flere venner, hvor sådan, altså, hvordan, hvordan starter vi det her? Fordi de var jo også interesserede i at lave det her med mig og også, fordi Twitch, det var nyt, det var fedt. Øhm, og det var, <laughs> det er sådan memories lige nu. Øhm, altså der var ikke der var, der var ingenting dengang Så det var fandme også svært at sætte det op Men det er jo noget man lærer efterhånden Og i dag der kan du få hjælp til alt øhm, Der er guides online Og programmer har det gjort det simpelt og nemt Til hvis du gerne vil starte Så det er bare lige at, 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 at Se det an Det er ikke så svært igen Selvfølgelig er det meget det på engelsk øhm, Som selvfølgelig godt kan være lidt en struggle Men det vil jeg ikke sige at så svært igen OBS er nok det der måske vil være det sværeste eftersom at der er mange tekniske ting med hensyn til din computer, som man måske skal have styr på. Men der vil jeg også sige, at der, der er også forholdsvis gode guides online, hvis man, øh, hvis man er interesseret i det. Det er der i hvert fald kommet. Øh, mange værktøjer. Det er der i hvert fald. Bare Streamlabs, det gør jo næsten det hele for dig. Det er jo netop lige præcis det. Øh, men også, øh, altså, hvis der sker tekniske problemer, så er det også meget vigtigt, at man ligesom har styr på Ja. En setup, altså hvis der lige pludselig er lyd Hvorfor er der ikke lyd, så skal man hurtigt finde fejlen Eller hvis ens computer crasher, hvorfor crasher den Eller et eller andet af stil Så man skal også hvis forholdsvis styr på ens computer Det er ikke fordi der skal tekniske fejl hele tiden Men lige pludselig så kan der, så kan der ske et eller andet øhm, Og så skal man kunne finde fejlen Så man ikke øh, lige pludselig bare er offline i flere timer øh, Der kom lige en hurtig en fra Twitch Jeg er lige nødt til at, at reagere på Ananas, Ja, det selvfølgelig. skal Ja eller nej Ananas på pizza? Ja. Er det overhovedet et spørgsmål? Selvfølgelig skal der ikke ananas på pizza. God damn it, no. Er det overhovedet et spørgsmål? Det er det, der ah. kommer til at dele Danmark en dag. Uh, uh, hvordan er det at have 103.000 følgere på Twitch? Uh, I don't know. Jeg tror slet ikke, jeg tænker over det. Hvis jeg skal være helt ærlig. Um, jeg vil sige, at jeg kører bare mit stream. I'm just going with the flow. Øhm, min drøm har altid været at ramme de 100.000 og være en af de største øh, kvindelige streamers, i hvert fald Dansk talende kvindelige streamers på Twitch. Det var mit mål fra starten af. Øhm, og det kan man jo mere, sige, at jeg ish har, har fået, øh, og det synes jeg, at det, det er noget af det fedeste. Og at jeg stadig har mulighed for efter så lang tid at gøre det her fuldtid og lave et community, som jeg har, det er, det er fantastisk. 100 Altså, det må være en speciel følelse, når man sidder der og... Øh og en lille streamer, ikke? Og så lige pludselig sidde med 103.000. Det, er jo, det er jo en stor del i af ja, Danmark. Ja, det, det, er det absolut. og det er også det, jeg tænker slet ikke over det. Jeg tror, der kommer en kat hoppende op nu, så hvis der er nogen, der lige vil sige hej til katten, jamen så kommer hun også. hvad, hvad hedder din kat? Det er, det er, det, er, bare en kat. Det er, hun er, ja, det hun er ikke bare en standard huskat. hun hedder Misser. Nå, jeg tror, du spurgte, jeg tror, du Rase. tror, du spurgte om Rase. My bad. men det er bare min, min kære kat, som... har en plads herinde bag min skærme som øh, hun <laughs> godt kan lide Hun er blevet sådan en rigtig gamer gamerkat nu, Æm, og hun, hun synes bare umiddelbart, at det her, det er meget exciting. Ja. Yeah. Øh, yeah, man, man kan sige, når du har så mange følgere, ikke, så det er det jo alt det, du siger, ikke, det rammer ud til mange, ikke, så oh, hell yeah. <laughs> tænker du nogensinde over øh, at være sådan ligesom politisk korrekt, eller nogle ting, du ikke snakker om? Og... Jeg går meget op i, hvad jeg siger. Jeg ikke skjult på, at jeg er en streamer, der banner rigtig meget, men udover det, så går jeg meget op i, hvad jeg siger, især når det gælder øh, rygning eller stoffer, eller hvordan man øh, opfører sig over for hinanden, og respekt og sådan nogle ting. Det går jeg meget op i, fordi jeg har en stor indflydelse på, på mine følger, øh, og jeg vil også gerne have en positiv indflydelse på mine følger. Når vi gælder sådan, øh, politisk eller øh, når vi snakker om religion, så er det et meget farligt område, og jeg har en meget stærk mening omkring de her ting, så det kan godt være et, et svært emne at gå ind på. Det er måske nogle, nogle emner, jeg måske snakker mest om aftenen sent, hvor de ældre ser er lidt mere, hvor man ligesom kan have lidt længere øh, en diskussion omkring det. Øh, men ellers nej, så, så er det er heller ikke lige helt et, øh, et område, jeg er for meget inde på. Øhm, nu siger du, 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 du så fuldtids, øh, du arbejder med det, du gør fuldtid. Ja. Er, du, er du så øh, primært Twitter, hvor meget, hvor meget bruger du på de andre platformer? Altså, Twitch streaming har altid været, eller Twitch har altid været mit fokus, 100%. Det er det, jeg elsker at lave. At YouTube er jo så det, jeg har haft det ved siden af, hvor meget mit indhold fra Twitch kommer op på min YouTube, så man ligesom har, kan samle det hele. Æm, men streaming er altid det, mit fokus har været på, for jeg synes, det der med at være live og snakke med folk, det, det er sgu det fedeste. Alle kan jo sidde og, og lave en video, og så kan man jo sidde og klippe i det, og gøre det, som man gerne vil have det. Hvor mm. det er fedt, det er live. Altså, du ved ikke, så er der en eller anden, der ringer på din dør, og så hvad fanden er det for noget, eller så kommer der en kat op, eller et eller andet. Og det kan man på samme måde bare ikke helt gøre øh, på YouTube Fordi at man kan klippe i det Og man kan optage det 50.000 gange Og det er bare fedt at der er noget live og det er på og det er sjovt Og det gør bare at det hele er meget federe Synes jeg personligt ikke klart der, der er jeg så modsat, der kan jeg godt lide at edit mit content <laughs> Det er også sindssygt sjovt Og jeg elsker også at redigere 100% Og det er også fedt at tage ud og optage til events Eller noget den stil øh, Men jeg vil, hvis jeg skulle vælge så ville jeg vælge Twitch Over YouTube det er da også meget, det er meget mere populært for tiden, ikke? Øh, der er stigende mængder af mennesker, som, som sidder på Twitch hver dag. 100 procent. Folk, de er jo også, også hjemme og mangler noget indhold, og der kan man jo så bare hoppe ind på Twitch, og så er der sgu gang i ja. den. Ja, man kan sige, at mange YouTubers, de valgte så også at hoppe over på Twitch, fordi det, det gav mening, hvis man vil gerne vil vokse. Absolut. Altså, mange kan også, man kan jo også streame på YouTube, øhm, men jeg vil sige, platform, platformene og reglerne er lidt forholdsvis ja. ret anderledes, øhm, og jeg vil altid anbefale Twitch, hvis det er, at øh, man er interesseret i stream aldrig YouTube, Ikke don't her. do that øh, hvordan bliver man så god til Among Us? hvordan <laughs> bliver man god til Among Us? du bliver ved med at spille øhm, øh, måske altså jeg vil sige jeg spiller med rigtig, rigtig mange hele tiden, og der er nogen der er gode, og der er nogen, der er knap så gode, og så lærer man jo også fra dem. Men at se YouTube-videoer med guides eventuelt, eller nogen, der spiller det rigtig meget, det er jo en god start, fordi så lærer du finderne og sådan nogle ting. Jeg kan da huske, dengang jeg satte ud, der var jeg da totalt noob fuldstændig, og fattede hat af, hvad er cams, eller hvad er en vent, eller noget den stil. Så det handler jo også om, at man bliver ved med at spille og lære fra ens venner, og det kan man jo også gøre på Twitch eller på YouTube, den så skyld. Hvornår, hvornår startede du med games generelt? Øh, altså hvis vi sådan går helt tilbage Jamen så startede jeg jo øhm, Altså det var jo Hugo Det var jo det old school stuff ikke? Øhm, Jeg ved ikke om der er så mange der kender Hugo øhm, Vi er tilbage til 90'erne her jo ja. øh, Og så har jeg jo spillet Spyro Det var også en af de helt første spil jeg spillede øhm, Som jeg kunne fra De fleste af jer kender Også noget Crash Bandicoot Altså vi Way back ikke yeah. øhm, Og yeah. så har det udviklet sig efterfølgende Fordi at jeg havde ikke øhm, Havde ikke rigtig mulighed På den måde for at få en computer Fordi at Kvinder gamer ikke, i hvert fald ikke dengang. Jeg var ung, der spillede piger bare i computerspil. Så det var heller ikke helt accepteret hjemme hos mig, at jeg skulle nogen skulle få en computer. Så det var min storebrors øh, konsol, Playstation, jeg har spillet på, hvor vi har spillet masser af GTA, og jeg skal komme efter der. Og da jeg så endelig fik en computer, så gik det jo også nok, okay? ikke? Så har jeg spillet everything. Men øh, jeg har basically altid haft gaming omkring mig, både på grund af min far, på grund af min storebror, og på grund af mine venner. Jeg har altid været lidt en af drengene, så der har jo været gaming altid. Ja, der er jo ikke, der er jo ikke så meget pigekultur i det endnu. Det er stadig noget, der bliver bygget op. Lidt mere ikke? skjult måske, ja. Ja. Øhm. ja, men for jeg kan ikke huske, så Hugo, det var endda noget, der blev vist på tv hvor man kunne ringe ind, og så kunne man game ja! i sin telefon. <laughs> ja. øh, og, så, oh. og så blev der sidenhen et spil, man selv kunne, kunne handle og spille. Og det lever, det, fejl, det lever faktisk også i mobile gaming nu, i forhold til de der spil, hvor man skal stå og hoppe fra siden, ikke? Der øh, det jo. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Hvordan holder du dig selv aktuel på Twitch? Det er faktisk et godt spørgsmål, for de børnene, så ved jeg det ikke helt. Altså, jeg starter mit stream hver dag, at den skører mig selv hver eneste gang, og det er åbenbart noget, folk kan sidde i. Øhm, selvfølgelig spiller jeg jo spil, som folk også er interesseret i at se, som Among Us, eller Fortnite, eller Counter-Strike, eller hvad det nu end er. Og så sørger jeg også for at... Øhm interagerer rigtig meget med min ser, og det kan både være med quizzes, eller med giveaways, eller med almulige sjov ballade, hvor at øh, mine følger kan være med, som også gør det fedt, og man bliver ligesom en del af streamen, og det tror jeg også, at rigtig mange, der synes er fedt. Og lige med hensyn til at mange, så er det jo et spil, hvor at, øh, man kan spille med sine følger, og der kan være hende ni med ud over en selv. Og det er jo noget folk, de også synes, er pisser fedt Så på den måde, der tror jeg også, at, øh, at folk ligesom bliver hængende, fordi man, man kan blive en del af fællesskabet på en lidt anden måde. Øhm, og så også fordi jeg så YouTube-videoer, eller snakker med folk og på den måde Men lad os nå, så kan jeg også godt nogle gange godt stille mig lidt det spørgsmål med sådan lidt, hvordan, hmm. eller why Fordi at, ja, jeg er bare mig selv Ja yeah. øh, Kan det passe, at du en del af Ultra Gaming? Eller har øh, du Jeg en del af det, jeg har lavet nogle videoer med Ultra Gaming, ja Jeg okay. øhm, tror jeg har lavet fire videoer eller noget andet stil, øh, hvor det har været noget Fortnite og et andet spil øhm, Hvordan, hvordan men det var, var det, det og... og hvordan var det? Jamen det, det var da meget sjovt, øh, <laughs> det er noget tid siden nu, men øh, de har jo et fedt studie inde i øh, Valby, hvor jeg har været inde den gang, og det har, det har været meget sjovt, øh, det er fedt at lave øh, optag ved siden af, jeg øh, har arbejdet meget med DR, så det er ret cool. Okay, hvad, altså, nu, øh, hvor mener du de største segmenter, øh, når, man, når man kigger på dine serier? altså hvad er aldersgruppen? det er meget svært at sige med aldersgruppe, især på Twitch, fordi der ikke rigtig er noget statistik inden for det. Man skal ikke rigtig sådan oplyse ens alder på Twitch. Øhm, så min, altså min range, den går helt fra altså 8 år til derude af. Øhm, og mens til YouTube er det også meget svært, fordi folk lyver om deres alder. Og på min YouTube, så står der faktisk, at alle mine seere, de er omkring 18 over 25, som jeg ikke lige helt tror er korrekt. Så det er meget svært at se, men øhm, ja, der er altså nogen på 8 år på Twitch ud fra hvad de siger. <laughs> altså hvis mine følger, de øh, ikke er lyver, jo, så er der altså nogen på 8. Og ja, man skal være 13 for at være på sociale medier. Øh, men altså, vi ved jo alle sammen godt, at der er jo ikke er nogen, der overholder de regler. Jeg kan selv snakke ud for mig selv. Jeg har aldrig sådan ah. overholdt de regler. Øh, startede også på Facebook før langt før jeg var 13, så ja, øh, yeah. det er jo en del af det. Hvad, øh, hvad er din holdning til, til at der er så mange gamer, der vil professionel? professionelle? Øh, altså, hvad synes, it, du har, man. hvad synes du om, at esport er blevet så, så stort, og det er så mange de søger? Det er sgu da det fedeste! Altså, jeg, startede, jeg kan huske noget af det første, jeg så på Twitch, det var uh, League of Legends-turneringer. Øhm, og jeg synes bare, det var det her cool. Og jeg synes, det er så fedt, at det vokser. Og jeg er så glad for, at Danmark er en af de lande, der bare er førende inden for e-sport. Altså, jeg ved ikke, vi kan bare et eller andet, når det gælder e-sport. Og det er så fucking fedt. Fordi det er også noget, jeg brænder for. Jeg godt være, jeg ikke er en pro-spiller eller noget i den afdeling overhovedet. Men det er en del af gaming, og det er en del af vores community. Og det synes jeg, det, det er så fedt. Øhm, så hvis man har en drøm om det, så go for it. Det kræver sindssygt meget arbejde, dog. Jeg husker dengang, bare jeg startede på Twitch, og jeg gerne ville lave det her professionelt. Så var der jo meget tid, der forsvandt fra mine venner og min familie, fordi det var det, jeg ville fokusere på. Så det skal man også være meget opmærksom på, at det, det tager det lang tid, og det er jo en del af, alt man måske de lidt yngre år, hvis man gerne vil starte tidligt, som, som måske har meget betydning, som man lidt mister, fordi man, man bruger meget tid på det her, så det skal man også være meget forberedt på. Øhm, mm. Men øhm, hvis man kan komme afsted med det, og man har et eller andet talent end foran, inden for det, så skal man da 100% øh, gøre det, og jeg tror også, at mange forældre i de seneste par år har ligesom fået sådan en åbenbaring inden for e-sport og ligesom mere acceptabel over for, at der ligesom er en fremtid i det her og selvfølgelig også gode eh, skejser. yes ja <tryk> øh, ja selvfølgelig altså nu er vi jo også vi er jo en e-sportforening ikke og vi har jo også jo. de fleste der kommer med her ikke de har jo også drømme om at blive blive på, ikke og jo og øh, det vil vi jo gerne hjælpe dem med på vejen, og øh, om de bliver der lege, så uanset så får de noget med sig, imens de er i foreningen, og de udvikler sig personligt, og det er ligesom det, du hvor... kan, I mean, Det er jo netop lige præcis det, du kan lære så forpulet meget af at bare altså game, eller tage til camps, eller hvad det nu end er, man laver, øh, laver, fordi at vi... Jeg føler, at sådan, på den måde gamer, de kan noget, som andre ikke kan. På en eller anden... Vi har en kommunikation, mm. og en, nogle strategier, og alt muligt, som som der falder lidt fra øhm, hos andre, og det synes jeg bare, det er noget af det fedeste. Øh, og jeg føler, at vi er bare, vi er bare meget sejere. Altså, den er ikke længere. Det er bare noget, vi, vi er bare cool. Nemt. Siger jeg i hvert fald til mig selv hver dag. Det er øh, måske øh, men... nogle andre, der har en anden idé om det. <laughs> jamen, der er jeg meget enig. Ikke? Og, øh... Sådan. Det er også, øh, nu har jeg, jeg hævet mange mennesker med til LAN, som aldrig har været til LAN party. Ikke? Og der er også, der er også ah. mange, der ofte sådan, spørger mig, hvad, øh, hvad, når vi går i seng, skal vi pakke vores ting sammen? Eller sådan noget? Hvad, er der ikke nogen, der kommer og tager mine ting? Så er det bare sådan, Nej, fordi det, vi, vi, der er kun nørder her, der er ikke rigtig nogen, der er interesseret i sådan noget, ikke? Det, det er meget simpelt. <laughs> Exakt. Exactly. Ja. Ja, øhm, cool. Jeg tror, at nu, at jeg har været til et party, hvor nogen har, øh, har, har lagt nogen for nogen andre. Altså, det der vil jeg sige, at der, der, vi gamer er ret gode til at, at lade hinandens ting være. Ja, det er jo bare en del af det, ikke? Altså, øh, jo, lige præcis. Endelig har man fundet nogen, der har de samme interesser, det der skal vi da bare hygge med. Lige præcis. Øhm skal til at runde det af, at der er der nogle steder, man kan, kan, følge dig, hvis man gerne vil, hvis man ikke kender Marie Watson? Øh, jamen, altså, Twitch er jo det, det oplagte sted, man skal bare Jeg ja, søge efter mit navn, så dukker jeg op, og det gælder også eh, på Instagram, eller på YouTube, eller på TikTok, eller hvor man nu end er, så skal man bare søge efter eh, Marie Watson, og så dukker jeg mere eller mindre op. Så hvis man er til det, så kan man det. Fedt. Øhm, skal vi lige... Åh, øh, oh, Hvad lavede du før streaming? Øh, uh, spillet. Altså, der spillede jeg bare uh, computerspil. Uh, Så. So, ja. Yeah, jeg havde det, du den dengang? Altså, jeg startede jo, jo mm, da jeg var 16-17 år. Så der havde jeg. Uh, ikke rigtig noget job, jeg havde arbejdet et år i H&M Hvor jeg så også streamede ved siden af Når jeg kom hjem for at arbejde Men der nej, så lavede jeg ikke rigtig noget Jeg var jo lidt øhm, i, hvad kan man sige En dark side of my life Så jeg var meget alene Og meget øhm, depressiv Så gaming, og det var jo ligesom mit fristed Og det sted, hvor jeg var Så jeg har været meget foran computeren, trods at jeg ikke streamet. Så, ja. øh, har streamet Hvad er din rank i CSGO? Øh, jeg har ikke nogen rang, og det siger lidt, at jeg ikke rigtig spiller det. <laughs> øh, den højeste rang, jeg har været, det har været DMG. Jeg har tryhardet CSGO fucking meget. Ikke at DMG er det, er det vildeste, det er det vildeste i forhold til, hvor mange andre, og hvor professionelle I er derude. Øh, men jeg er gået meget op i det. Hvis jeg nok skulle spille nu, jeg tror, at sidste gang, jeg spillede det, for lige for en rang, der røg jeg nok MG, tror jeg, eller MGE eller sådan noget den stil. Så jeg ved ikke, hvordan jeg formår at få en rang så højt, men øh, jeg ved ikke, det ligger nok i fingrene. Hvad med rank... <laughs> ja, hvad med LOL? <laughs> Jamen, øhm, der er jo lige kommet en ny sæson, så det er jo lidt svært at sige, øhm, hvad rang jeg ligger i, derfor har jeg ikke spillet mine placement games. Der, er også, der har også været, der har været Diamond, øhm, og jeg har sgu nok fået lidt af på den, øh, fordi jeg selvfølgelig har spillet så meget andet. Men nu tror jeg, har det rigtig, rigtig meget, så tror jeg godt, jeg kan komme det op igen. Øhm, jeg har jo stadigvæk forståelsen for spillet, og jeg synes stadigvæk, at det er et pisse fedt pissefet spil. <hæ>, fedt. Øh, jamen, jeg vil takke dig for, at du kom forbi. Selvfølgelig. Det har været pisse fedt. Uh, tak til Lenovo for at afholde Hele det her Og ja, gør så meget for, for mere gaming Og mere e-sport i Danmark Præcis det er uh, fedt Så det er fedt Hvis I vil se uh, mere til Marie Så ved I hvor I skal finde hende uh, Ellers så skal vi jo tilbage til at Dyrke noget e sport og træne Selvfølgelig. Men, uh, tak for at snakke Marie Selvfølgelig God dag Tak og i lige måde